Den her video vil jeg vise, hvordan vi får hentet de objekter ind, der skal bruges i forbindelse med kloak. Jeg vil også vise, hvordan vi hurtigt får lavet nogle rum, hvor vi kopierer rummene fra arkitektmodellen ind i kloakmodellen her, med hensyn til at både få de rette rumnummer og navne ind også. Jeg starter med at kopiere objekterne, og der kan det være nemmest at se i 3D, så jeg hopper ud i 3D. Og det jeg starter med, det er at gå ind og lave en batch copy herinde. Så hvis jeg går ind under Collaborate, så er der Copy Monitor, og så kan jeg sige Select Link. Vælge linket her. Og herinde, der går jeg så ind og vælger batch copy. Og her går jeg ind og specificerer de her mapping behavior, som jeg viste i forrige video. Og går ned og finder mine plumbing features, de ligger her. Jeg ser at copy behavior, der står copy individual. Jeg sætter til allow batch copy. Og siger copy. Så går der lidt tid med det. Tid til kaffe. Her kan der være nogle fejl med hensyn til de families, der er brugt, som åbenbart ikke helt har nogle egenskaber, som ikke helt følger. Det er der så ikke noget at gøre ved lige her i første omgang. Så siger jeg finish. Nu kan jeg kontrollere de enkelte objekter, og så se, om der er connector på. Det er der ikke altid. Det er specielt for VVS'eren, hvor man siger, at det her det er, skal tilrettes. Men det kunne også være meget godt at få det opdateret, hvis man bruger den her fil til fx. Og også hvis man starter op med det her, så bagefter vil gemme den som en VVS-entreprisefil. Jeg tager fat i selve denne her vask, det er en køkkenvask eller en rensevask, og den åbner jeg så. Og kan se, at der mangler connectors. Der er connector på afløbet. Så det er fint nok, og størrelsen stemmer også. Så mangler jeg connector på tilslutningen til brugsvandet her. Og nu kan det være svært at lige vide, hvor tilslutningen er, men det kommer ikke så nøje her. Den bliver jo selvfølgelig, er der typisk nogle kårerør ned til fra armaturet, der går ned her, hvor der bliver koblet på. Men det har jeg altså ikke tænkt mig lige at tegne her, så jeg kobler dem bare på de objekter, der er her. Så jeg sætter nogle connectors på, så det gør jeg op under Create. Og så laver jeg en pipe connector, det er den jeg har her. Så kan jeg se, at jeg kan ramme. Jeg skal have et eller andet ramme, og jeg kan altså ramme den runde ring her. Og det gør jeg også over i den anden side. Sådan her. Hvad skal størrelsen så være? Ja, det afhænger lidt af, hvad det skal bruges til. Hvis vi bruger den forenklede metode, så kan vi gå ind og kigge på SBI-anvisning 235, tror jeg det er. Det har jeg ikke lige fået skrevet på her, men ud og lede efter de forudsatte spildevandstrøm. Og hvis man går ind og så ser håndvask og køkkenvask og rengøringsvask, typisk vil de her ligge på 0,2. Håndvasken er 0,1, altså i forudsatte spildevandstrøm, både varmt og koldt. Så hvis vi siger 0,2 til denne her vask, så kan vi gå ind og se, hvis man bruger koblingsledninger, hvor lange de skal være, og der kan godt være 8 meter cirka, for hvor jeg har min fordelerrør og op til, hvor det bliver tilsluttet. Og hvis der er 8 meter, min forudsatte spildevandstrøm, den er 2 liter per sekund, så kan jeg se, at den minimale rørstørrelse for almindelig PX-rør, den er 18 gange 2,5. Så den udvendige diameter skal være 18. Så jeg hopper herind, og så går jeg ind og sætter. Nu skal jeg huske, at koldt er til venstre, og varmt til højre. Så her der går jeg ind og sætter preset. Og der kan jeg sætte hvor mange liter per sekund. Det er 0,2. Og det skal være 0,2. 0,2. Og det er koldt vand.
tror jeg nok, jeg vil lige får lige finde ud af. Og selve diameteren heroppe, den var 18. Gange 2,5. Det er bare den udvendige diameter. Så det er venstre det her, og det er koldt. Præsat, flow direction, det er ind i armaturet, det er også rigtigt nok. Jeg kender ikke den. Allow slope adjustment kan jeg godt sætte på her. Og så er den sådan set god nok. Så tager jeg den næste connector til denne her. Den skal også være 18. Og den skal preset fra 0,2 liter per sekund. Så overskriv den version, jeg har herinde. Så nu vil det være sådan, at der er faktisk mulighed for at arbejde med den her og koble på. Det var den ene, så tager jeg denne her og lige tjekker. Det er 15 mm. Der er tilkobling til håndvasken. Det tjekker vi lige, om er i orden. Så jeg går herind. Nu har vi en håndvask, det er 0,1 liter per sekund. Det vi kan se herop. Håndvask 0,1. Så vi er altså på det halve af for en køkkenvask. Så vi er over i denne her side, og der kan vi se, at 15 gange 2,5, det passer faktisk ganske udmærket, så 15 den er fin nok. Så den vil jeg ikke gøre noget ved. Afløbet, det er 50 mm. Er måske lidt til den store side, det behøver ikke, det kunne godt være 40 mm. Så tjekker jeg WC'et. Afløbet her, det er 110, det ser også fornuftigt ud. Gulvet 50 mm, det er sådan set også ok. Så har vi de her 20 mm, det er bruser. Og hvis vi går ind og kigger på bruser, så har vi brusebad. Det er 0,15. Så der ikke er 0,15 her, men 0,2, sætter vi den til 0,2. Så de ledninger, der skal gå dertil, det bliver 18 gange 2,5. Der er jo ikke noget, der hedder 20, så det kan være 15 eller 18, når jeg fører med pæksrør. Så derfor ændrer jeg det til 18. Så jeg går ind og siger Edit Family. Sådan her. Den går ind og Water Inlet. Jeg siger None. OK, og så retter jeg den til 15. Selve mængden af vand er 0,1, så det er 0,1. Den skal sættes til præsat, og det er koldt vand, og det er 1, så det er rigtig nok. Nu er jeg herinde, lige tjek. 110, den er god nok. Det er vand ud. Der bliver koblet til toilettet. Ja. Og overskriv den eksisterende. Så har jeg mit bruser armatur her. Varm vand til venstre, det har jeg fået byttet om. Så den skal lige rettes. Ellers skulle dimensionen passe, ja, for den er 0,15, så denne her skal lige rettes til varmvand og højre siden til koldt vand. Så skulle jeg have været det hele igennem, og når jeg nu har været det hele igennem, så gemmer jeg filen her. Og så kan jeg også bruge den til at arbejde videre med VVS, så jeg vil sådan set gemme den som VVS, så jeg ikke skal igennem det her en gang til. Jeg gemmer den lige først heroppe som i min kloak entreprise, og så vil jeg lige gemme den som VVS, så jeg går op under file, siger save as, og siger project, mangler en VVS, så den henter. Herfra, der går jeg ind og henter ventilator. Det var det ikke VVS-entreprisen, den har her. Ctrl-C. Går herind. Siger Ctrl-V. Og det ser godt nok ud, siger lige Options. Åh nej, det her det er jo ikke
Den er ikke lavet som central fil, så det er bare at sige OK til den. Så nu har jeg altså både VVS'en og den anden, men næste video vil jeg fortsætte med kloak-entreprisen.